Jeg vil nu vise dig, hvordan du opretter din butik. Vi kan lige starte med at gå ud på forsiden her. Når du har oprettet dig som medlem, og du er logget ind, og du har oprettet en annonce, så har du mulighed for at gå ind og oprette din webshop. Den er faktisk allerede oprettet i det øjeblik, du har oprettet den første annonce. Jeg går nu ind på min konto og ind under det, der hedder min butik. Herinde kan du så designe din butik. Du kan jo skrive dit butiksnavn, det som din online butik skal hedde. Min skal hedde Smykkeskrinet. Her kan man så skrive lidt om sin butik. Du kan også fx skrive, hvis du har en rigtig fysisk butik, og dine kunder skal afhente dine produkter i butikken, jamen så kan du skrive adressen på butikken her og åbningstider fx. Så kan du skrive en lille tilbudstekst. Så skal jeg vælge mit underdomæne. Jeg prøver at skrive Smykkeskrinet. Så kan jeg lige klikke herop. Det er ledigt, står der. Det vil sige, den her e-mailadresse, eller det her domæne her, det er nu dit til eget brug, så længe du har en webshop herinde på Smykkebazar. Og det kan du faktisk bruge helt som du vil, om du vil have printet det på visitkort, eller om du vil henvise dine kunder direkte til din side, jamen så er det den her adresse, du skal bruge. Nu skal jeg så vælge, om jeg vil have en åben blog eller en lukket blog på min hjemmeside. Hvis jeg vælger en åben blog, jamen så kan andre også kommentere på min blog. Hvis jeg vælger en lukket, jamen så er det kun mig, der kan skrive. Jeg vælger en åben blog og trykker gem. Nu går jeg så ind og vil redigere mit logo. Det er vigtigt, at du læser de størrelser, der står her, og her står der 100 x 100. Hvis det er et andet størrelse, logoet er en anden størrelse, er det ikke sikkert, at systemet vil uploade billedet. Så det er vigtigt, at du får tilpasset dit logo til de rigtige størrelser. Du er altid velkommen til at kontakte os, hvis det er, at du har brug for hjælp til dette. Jeg trykker gem. Nu er mit logo gemt. Nu vil jeg så gå ind og redigere min baggrund. Og min baggrund, den skal være 200 x 761 pixels. Og det har jeg været inde og lave en baggrund, der er. Og så uploader jeg den. Og den ser sådan ud. Og den gemmer vi. Nu vil jeg så gerne have vist eksemplet på, hvordan min butik ser ud. Så jeg klikker på vis eksempel. Nu kan man se, at mit logo er uploadet, og min baggrund herinde er også uploadet, og min overskrift med 50% rabat på alt, og min tekst. Og hernede er min åbne blog, hvor jeg kan skrive en lille velkomsthilsen. Sådan der, og opdatere. Så bliver den vist på min smykke webshop side. Ja, men det var sådan, som du kan gøre din webshop rigtig fin. Og du kan jo også altid gå ind lige og uploade de nyeste varer på Facebook og på Twitter og på andre sociale medier, så der er så mange som muligt, som ser dine produkter. Rigtig god fornøjelse.